så er vi over ved at se Paisley igen. Han er blevet en stor dreng. Han er 4 uger. Næsten. Knap og knap. Hej, smukke. Det er rigtig sød. Det er næsten 4 uger. Ja. Lidt over 4 uger. Kan godt selv stå op. Stå selv. Nej. Kommer nu. Han vil. Jeg skal jo aldrig slæve os nu. Ja. Paisley. Skal du tykke din mor nu? Faringer. Nu lader vi her. Må du ikke? Må du ikke? Det kan se. Hold han lige sådan. Ja. Hold han lige sådan et bedre. Mor. Hej, mus. Hej. Nå, det blev ikke godt, tror jeg. Eller? Hej, mus. Hvad er det, du kalder ham? Tyksak? Tyksak? Han er tyksak. Basse. Det er svin.